Hej! På vegne af Cruise America og Cruise Canada, som er Nordamerikas førende udlejningsfirma inden for autocamper, byder vi dig velkommen. I mere end 4 årtier har vi leveret autocamper til hundreder og tusinder af rejsende fra hele verden. At finde det rigtige køretøj til vores kunder er vigtigt, så vi tilbyder et bredt udvalg af størrelser og modeller. Vi har gjort os en masse overvejelser omkring vores køretøjer. Fra kofanger til kofanger handler det om sikkerhed, komfort og pålidelighed. I stedet for at købe masseproducerede autocamper, som er bygget til lavere standarder, er alle vores autocamper specielt fremstillet i overensstemmelse med strenge specifikationer. Vi styrer alt, lige fra understellet og gearkassen til køretøjets overordnede indretning, fra opbevaringsplads til underholdningssystemet i kabinen. Det er denne grundighed, som gør os anderledes. Materialer af en bedre kvalitet og en førsteklasses udførelse betyder, at vores autocamper konsekvent slår konkurrenterne. Vi lytter til vores kunder, lærer deres erfaringer og implementerer skræddersyede designelementer, som simpelthen giver mening. Såsom den karakteristiske runde køkkenvask og det fikse skærebræt. Såsom indgangstrappen, som kan rulles ned og som giver nem adgang og eliminerer besværet med et nedklappeligt trin. Såsom bukser- og trækindstillingen på gearstangen, som automatisk sænker køretøjets hastighed, når det kører ned ad bakke. Der er overdimensionerede adgangspaneler på ting såsom strømforsyningskabler f.eks. og spildevandssystemet, som gør tilslutning hurtig og nem. Overdimensionerede elektriske sidespejle maksimerer førerens synsfelt, og en høflig advarsel på baksystemet fortæller dig, når du er for tæt på en hindring. Vores vinduer giver total mørklægning, og ventilationsholderne i taget er blevet gjort mørkere for at give et mere fredeligt sovemiljø. Energibesparende LED-belysning bruges i hele køretøjet. Alle disse små detaljer udgør tilsammen en udlejningscamper, som er meget mere brugervenlig end dem, du finder andre steder. Mange af vores autocamper har indbygget kofanger for at undgå utilsigtede halesvingsskader, når man drejer. Højden er også blevet reduceret lidt for at minimere muligheden for skader på toppen. Store udvendige opbevaringsrum er ideelle til ting som stole og kølebokse, og nogle modeller har et meget praktisk samt klappeligt picnicbord. Solcellepaneler på taget holder autocamperens batteri opladet om dagen. Et praktisk centralt kontrolpanel holder styr på alle køretøjets operativsystemer. Vaske, toiletter og brusebadstørre er alle opgraderet til et boligniveau, som er højere end de standardarmaturer, der findes i produktionsmodeller. Alle hårde hvidevarer i autocamperen, såsom køleskab, kogeplader, mikrobølgeovn og tagmonteret aircondition er også topmodeller og enkle at bruge. De opgraderede gulve er nemme at holde rene. Spiseområdets borde har ekstra robuste vægbeslag og en stiv midterstolpe for at holde alt meget stabilt. For at minimere slid er der anvendt meget holdbare materialer, som kan modstå de hårde belastninger fra en familie overalt i køretøjet på puder, sæder og indtræk. Det er overraskende enkelt at køre vores autocamper. Det kræver bare det lille kørekort. De fleste funktioner er præcis de samme som på en bil, med forbedrede sikkerhedsfunktioner såsom en fodbetjent parkeringsbremse for ekstra ro i sindet. Førerhuset er rummeligt og komfortabelt og har et fremragende udsyn. Instrumenterne er lette at læse, systemerne er nemme at betjene, og der er fartkontrol til brug ved længere ture. Det er alle disse små ting, som gør en stor forskel på livet på landevejen. Når du vælger Cruise America eller Cruise Canada, er vi overbeviste om, at du har valgt det bedste køb og den bedst designede flåde autocamper til udlejning i Nordamerika. Med mere end 125 lejecentre at vælge imellem på nogle fantastiske destinationer, kan du planlægge en ferie, som du kan mindes med stor glæde i mange år fremover. Du finder andre nyttige videoer og svar på en masse ofte stillede spørgsmål på vores hjemmeside cruiseamerica.com. Klik eller ring i dag for at starte din rejse. Det er tid til at komme afsted og skabe nogle minder.